Generelt så ved vi simpelthen for lidt om, hvad CAP-reformen indeholder. Vi ved de overordnede overskrifter, den enkle landmand ved stort set ingenting, konsulenterne ved begrænset, siger, at det er det her, vi tror, det bliver til. Der er for mange ting og for mange uklare ting i øjeblikket. Og noget af det, vi godt vil appellere kraftigt til, det er jo, at man prøver fra regeringen af at komme med de her udspil. Det er voldsomt nødvendigt, at når man nu står og skal lave planer for de kommende år, at man ved, hvad det er, man griber ind i. Fordi de her reformer kommer til at få stor betydning. Det er ikke bare sådan nogle små ryk, som det normalt er. Ændringer af nogle små tilskudsordninger og noget. Det her er jo helt anderledes. Der skal tages jord ud permanent. Der er en ungeordning. Der er flere tiltag, som betyder noget, som lapper ind over hinanden. Og hvis man ikke ved, hvad beløbene bliver, og hvornår de træder i kraft, så bliver det alt for uklart. Det kombineret med det her IT-system, som igen ikke virker, det er en stor, stor frustration for konsulenterne at sidde og arbejde med det her, hvor de kæmper ved eneste forår, som vil for at få det til at lykkes. Og det kan man jo godt stille et spørgsmål til sådan i det mest digitaliserede samfund i verden. Er vi virkelig ikke bedre til at lave IT-systemer, der kan fungere end det her? Det er faktisk en kæmpe skuffelse. Men tilbage til reformen. Vi har behov for at få nogle klare linjer for, hvad der skal ske, og vi skal have den nu. Fordi det, der betyder noget i fremtiden, det er, at man kan planlægge sine ting. Hvis man ikke kan det, så er det jo nærmest umuligt at vide, om man har taget den rigtige beslutning eller den forkerte beslutning. Og der er jo ikke noget, der er noget meget værre, end som den enkelte landmand eller erhvervsdrivende i det hele taget, at man ikke rigtig ved, hvad det er for en beslutning, man træffer, fordi man ikke har noget grundlag at træffe den på. Så jeg kan kun appellere kraftigt til, at man prøver at gøre noget ved det her, så vi kan få en viden, så vi kan få lavet de rigtige markplaner, og vi kan få de rigtige dele af reformen sat i perspektiv, så de enkelte kan vælge de rigtige beslutninger for deres bedrift.